mand, og nu er det fandme også et sted. Ja. Vi prøver. Fuck, det er fedt, det der, mand. Egen DJ. Skal vi en gas, eller? Okay. Det kører. Ja. Nej, det kan du godt sige, når du går ind. Jeg skal lige passe på, at jeg snubler over ledningen her. Men godt lade være. Okay, vi kører. Gør vi ikke? Jo, kør. Du er jo. Skal vi have den? Okay, hvor er kommet op med, skal det, hva'? Ja. Ej, hvis det var en normal dag i vores skole, ikke også, mand? Så der højst været de par stykker herude foran. Og det vil så svare til mig, der sidder alene inde i vores klasseværelse med brillerne herude, og så bare lugter mexicansk bjerggade, ikke også? Hvorfor har jeg ikke nogen venner? Indtil man så kigger ind i spejlet, der også er inde i klasselokalet, ikke også? Og finder ud af hvorfor. Ej, men de siger, at de gider slet ikke at komme om lørdagen, altså. Men det er noget helt pisse, ikke også? Ja, det synes jeg også lige. Ej, rigtigt. Jeg vil også komme om søndag, men det er fordi, der er til gudstjeneste sådan noget, det er noget pis, ikke også? Og så derfor tænker jeg, fuck kirke. Fuck gudstjeneste, ikke også? Jeg bliver muslim, det der gør jeg, ikke også? Men det falder så dårligt sammen med, at om torsdagen jeg spiller golf. Ikke også? Og jeg vil også... Ja. Ej, men altså, jeg har fået det indtryk der. Altså, man siger jo, at golf, det er en gentleman sport. Nå, ja, okay, det var lige selvfølgelig ikke stærkt. Det er pisse fedt. Ja. Den dør lidt på slugt igen. Ja, tak. Men jeg har fået mere det billede af, at golf det er en drankersport. Fordi de kylder jo kraftigt med den ene FF'er ned efter den anden med. Hvis der er lige med en under BM på søndag morgen, det er torsdag. Er der hul igennem? Ej, hvad fanden havde det var jo faktisk primært skotterne, der fandt på det her, ikke også? Og de havde det der med, de der kilde der var fucking nice. Lidt agtigt det her, bare sådan med uden også. Ikke også? Men de havde også det her lortemusik, også det her med sækkepiv. Bare smæk noget dobbelt. Bare smæk noget på, mand, så er du fandme skuldæks, mand. Det er fandme det, jeg siger, mand. Ja. Ej, hvor fanden kom vi til? Det var faktisk impro, det der. Synes I om det? Ja. Nej, det er ikke noget, det kommer vi til. Og så er der også skotterne, de har jo også det der med, at de laver lige den der, og sådan, og alt det der pisse, ikke også? Men altså, det er de samme mennesker, der synes, det er et pisse lort. Og de mennesker, ikke også? At det er altid dem, der danser jumpstyle, når de er ude til diskotek og sådan noget. Og man kan jo ikke gøre det nu, mand, fordi vi har selv prøvet det i vores klasse, så står alle pigerne, de står bare sådan her. Og vi prøver bare, vi kan, så det bliver bare sådan her. Ikke også? Men hvad fanden hedder det? Så man burde egentlig hellere lave, pingvinen, ikke også? Det var sådan... Ikke også? At det vil se meget dumt ud, men altså, fuck det pis, mand. Ja, jeg har ikke planlagt mere. Fuck det.